ude. Herre, jeg er kommet ind i dit hus for at høre, hvad du vil tale til mig. Opluk nu ved din Helligånd mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at angre mine synder, tro på Jesus Kristus, og hver dag styrkes og bevares i denne tro. Amen. Thank you.
være med jer. Lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Fader, du som har ladet de hellige engle åbenbare din søn Jesus Kristus for de fattige hyrder på marken og forkynde for dem, at de ikke skulle frygte, men fryde sig, fordi Kristus vor frelser er født. Vi beder dig, lad din Helligånd drive al frygt ud af vores hjerter, og væk den evige glæde i os. Og er vi end her på jorden, fattige og forladte, lad os da trøste og glæde os ved, at vi har din kære søn Kristus, som for vores skyld er blevet menneske, for at hjælpe os mod død og alt ondt, og gøre os salige i evighed. Han, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Denne hellige lektie skriver profeten Jesajas. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jublen stærk, du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten. Som man jubler, når man deler byttet. For det tyngende åg, stangen over deres skulder, og slavefodens kæp brækker du som på Midjans dag. Hver støvle, der tramper i larmen, og kappen, der er sølet i blod, skal brændes og fortæres af ild. For et barn er født os, en søn er os givet, og herredømmet skal ligge på hans skulder. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfader, fredsfyrste. Stort er herredømmet, freden uden ophør over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfæste det og understøtte det med ret og retfærdighed fra nu af og til evig tid. Amen. Thank you.
Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Da stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen
en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang: Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker, der har Guds velbehag. Amen. Det er forskelligt, som folk har det med julen. Nogle glæder sig og synes, at det er en herlig tid. Andre er på forhånd trætte og anser julen for at være et religiøst flip og et forargeligt materialistisk orgie, tilsat en god del sentimentalitet. Nu skal man naturligvis altid lytte med et åbent sind til kritik. Der kan jo være noget om snakken. Men god kritik, der bunder i magttyge eller surhed, skal ikke anfægte os. Man kan så let som ingenting bagtale julen og latterliggøre dens budskab, hvis det er det, man vil. Men vi behøver bestemt ikke at skamme os over at være glade for julen med al dens fest og farver. Det ville da også være en underlig holdning på en fødselsdag, der i den grad inddrager hvert enkelt menneske. Julen og dens evangelium styrker tværtimod både glæden og oplevelsen af, at nu er det højtid. Denne særlige tid, som er bristefuld af indhold og betydning. Vi behøver derfor heller ikke at blive anfægtet af, at nogen gør det til et kardinalpunkt, at vi ikke kan vide det nøjagtige tidspunkt for Jesu fødsel. Det er nemlig i virkeligheden helt ligegyldigt, om det er den ene eller den anden dag. Det virkelig betydningsfulde er, at Jesus blev født, da tiden var inde. Anne-Sophie Seidelin, som er en enestående fortæller, har beskrevet dette. Hør engang. Først tænkte Gud på højtiderne. De er de vigtigste tider, fordi de er fælles for mennesker. For oven går solen og månen og stjernerne over himlen og udmåler med nøjagtighed tiden, stjernetiden, som altid er den samme. Nede på jorden er der mange slags tid, og sådan er det også med mennesker. Men når stjernekalenderen viser, at det er jul, så falder samtidig alle menneskers tanker i slag. Enten er de bedrøvede eller glade, syge eller raske, onde eller gode. Og hvad enten de er det ene eller det andet, så føler de og ved de alle sammen, at højtiden er kommet. Når det er højtid, falder jordtiden og himmeltiden sammen, og alle mennesker tænker og gør det samme. Hvor er det godt og indlysende. Julen betyder, at jordtiden og himmeltiden falder sammen. Jesus Kristus er kommet til verden. Himlens lys kom i dig til jord, synger vi i en af vores julesalmer. Lyset skinner i mørket, og mørket fik ikke bugt med det. Det er da et budskab at tage til hjerte i en tid, der i mere end én forstand er en mørketid. Det er en så livsbekræftende tanke, at uanset hvor kede af det Josef og Maria eventuelt var, at uanset hvor kede af det vi eventuelt er eller kan være, så er Jesus der som et lys i vort liv, er der som en trøst, når vi græder, og hvis vi føler, at juletiden eller andre tider er en sorgens tid. Der er det, vi trænger til at høre, at lige midt i julesorgen står en engel. En engel? Ja, selvfølgelig er der da engle til. Frederik så en hel skærm. Nikolaj Frederik Severin Grundtvig, vores store salmedigter. Det var i julenat i 1824.
Han boede i Prinsessegade på Christianshavn dengang. Og det havde kørt så grueligt omkring i hovedet på ham længe. Gråden pressede bestandigt bag på hans øjne. Men så fik han en ny sang. Han skrev den ikke, han fik den, sagde han til menigheden den 25. december 1824 ude i Vor Frelse Kirke. Der fremsagde han sin nye sang, Velkommen igen, Guds engle små. Den sang har en mærkelig slutning. De sidste to linjer lyder sådan, hvor Fader i himlen lad det ske, lad julesorgen slukkes. Julesorgen, hvad mon det er for noget? Det har forfatteren Egon Nielsen engang fortalt en historie om. Er der nogen af jer, der har set en engel? Spurgte læreren en dag. Børnene så på hinanden. De syntes, at det var et uheldigt tidspunkt for den mest nærliggende besvarelse. De ville jo gerne stå sig godt med himlens gavmilde kræfter så tæt ind under jul. Derfor så de på hinanden og tænkte, at det skulle han hellere have spurgt om en gang i sommer, da det ikke var så aktuelt. Så begyndte de at smile nogle små, frygtsomme smil, og så sagde de nej, alle sammen, undtagen Anton. Han rejste sig med pegefingeren i skulderhøjde, og så sagde han på ravjysk, det hår er. Alle klassens hoveder vendte sig mod Anton. De små smil blev til en tordnende latter, for dels sagde Anton ikke noget ret tit, dels var det altid forkert, når han sagde noget. Nu havde de fået deres nemme nej bekræftet. Det skal I ikke grine af, sagde læreren. Hvornår var det, du så en engel, Anton? Det var den dag, da Peter døde. Jeg så lige så tydeligt en engel omme bagved. Anton var udviklingshæmmet. Det kalder man dem, der er nået længst i tillidsfuld enfoldighed. Og Peter var Antons bror, den der altid havde holdt ham i hånden og stemt imod denne verdens ubegribelige latterbrøl. Men så døde Peter pludselig, og så var der ingen til at stemme imod. Det var just den dag, da der ikke mere var noget jordisk håb, at Anton så en engel. Jesus blev født i Betlehem. Vi daterer vores tidsregning efter ham. Det er derfor, det ikke hedder før vor tid. Næh, det hedder før Kristus og efter Kristus. For det var ikke os, der satte skel mellem årtusinder. Det var ham. Kejser Augustus havde beordret en omfattende folketælling. Derfor kom Josef hele vejen fra Nazaret til Betlehem med sin gravide kæreste Maria på æselryg, for at lade sig registrere og sætte i skat. Josef har nok ikke sagt så meget undervejs. Må ikke han har gået og funderet over, hvem der egentlig var far til det barn? Ganske vist havde han haft en drøm om en engel, der lagde et godt ord ind for Maria og Helligånden. Men det gik langt over Josefs forstand, så han gjorde sig alligevel sine tanker, ligesom vi. Og Maria har nok heller ikke sagt noget. Hun havde sit at tænke på. Var hun blevet spurgt, havde hun måske nok alligevel sagt nej til at føde det barn. Men det var jo en ordre ovenfra. Da de langt om længe nåede til Betlehem, og veerne var godt i gang, var der ingen, der ville lukke dem ind. De hjalp ikke spor, at Josef forsøgte sig med historien om englen. Men til sidst fik de dog lov til at gå ind i en stald, og der fødte Maria sit barn. Sådan lyder beretningen. Og i den anledning
holdes der en masse fødselsdagstaler i dag. Og de kommende dage også. De kaldes juleprædikner. Og de efterlader ofte det indtryk, at den fødsel var nemt overstået. At det hele foregik i et særligt sus af englevinger. Nogle hyrder, som kom stimende ind i stallen, kunne meddele, at luften over Bethlehem glødede af en himmelsk herskares mangfoldighed. Det ville Maria godt tro, selvom hun havde andet at tænke på den aften. Og det varede ikke ret længe, før hun fik sin julesorg at føle. Bibelhistorien fortæller os om den, at kong Herodes stræbte alle drengebørn under 2 år efter livet for at få ram på Jesus. For Herodes var en tyran. Men så kom drømmeenglen igen til Josef og sagde, at han skulle flygte til Egypten med Maria og barnet. Nu er det jo ikke meningen, at det skal se ud, som om alle sorger er ens. For det er de ikke. Og alligevel er den ene sorg ikke til at skelne fra den anden. Fordi sorgen altid har noget med angst at gøre. Angst for, at livet lægges øde, at det forspildes og bliver ringere, end det kunne være. Og sorgen er utænkelig uden kærlighed. Hvor der ikke er kærlighed, er der heller ikke sorg. I den modsætning forenes det uforenelige. Tænk bare på Maria. Hun sørgede over det tyranni, der truede hendes lille dreng. Hendes sorg var så stor som hendes kærlighed. Men hun flygtede ikke fra sin sorg. Hun flygtede med sin sorg. Hun tog sin sorg alvorligt. Eller tænk på tømmermanden Josef, som var kommet uforvarende ind i al den julesorg. Han kunne godt have gjort ligesom dem, der smækkede døren i og sagde, at sådan noget kunne de ikke tage sig af. Han kunne have hamret næverne i stalddøren og skreget op om, at det var urimeligt, og nu ville han ikke være med mere. Men det gjorde han ikke. Han gjorde Marias sorg til sin sorg, og stod op og tog barnet og dets mor med sig ved nattetide og drog til Egypten. Fordi han havde set en engel omme bagved, ligesom den enfoldige Anton. Eller tænk på Grundtvig, der midt i sorgen fik sådan en glad sang. Engle, Jesus barnet i krybben, himmel, sorg og glæde som vort livsindhold. Det er alt kædet sammen, og der er evighed i det. Ikke på grund af os, men fordi Gud har gjort os til sine børn, og dermed får vort liv en ny begyndelse med barnet i krybben. Sorg er til glæde vendt, klagen endt, hvor glæde skal hver tunge udsjunge. Syng med Guds engleskare på Jesu fødselsdag om fred trods nød og fare. Gud Faders velbehag, som vil al sorgen vende til glæde uden ende, bær os på børnevis ind i paradis. Rigtig glædelig jul. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Vi takker dig, Gud, fordi du sendte din søn til jorden. Tak, fordi Jesus Kristus led døden for vores skyld. Vi beder dig, trøst og styrk alle, som er syge og som sørger, enten de er her blandt os eller uden for dit hus. Vær med din nåde hjælp hos os, når vi har svært ved at tro på, at din nåde er os nok. Stå os bi, når vi fristes. Vi beder dig velsigne og bevare din hellige almindelige kirke, og bevare os i den.
Velsign og bevare dine hellige sakramenter, dåb og nadver. Og lad det være sådan, at vi altid frit må kunne høre dit ord. Lad dit rige bringe retfærdighed og fred og glæde. Ved din ånd, lad det udbredes og vokse, og lad din nådes lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Vi beder dig holde din beskærmende hånd over vort folk og fædreland, og alle, som skal råde og styre. Velsign og bevar vor dronning Margrethe den anden og hele dronningens hus og familie, ja alle familier. Men især beder vi dig for dem, som er alene, og dem, som føler sig fremmede i banders, dem, som sidder i fængsel og lider under tortur. Vi beder dig være hos os alle sammen. Giv dem og os nåde og fred og velsignelse, og efter et kristligt liv, den evige salighed. Vor Fader, du som er i himlene, helligt blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Så skal jeg bekendtgøre, at der er gudstjeneste højmesse her i Ishøj Kirke i morgen, juledag kl. 10 ved Kirsten Rode Salomonsen. Og et anden juledag, mandag, er der også kl. 10, og det er ved pastor Mads Mortensen. Lad os så med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.
Lad os alle bede. Almægtige evige Gud, vor Herre Jesu Kristi og vor Fader, vi lover og priser og takker dig, fordi du har ladet dit julebud komme også til os, så den store glæde bliver forkyndt for hele vort folk. Vi beder dig, at du vil give os din Helligånd, så dit ord må bære frugt i vores hjerter, og blive forkyndt også ved os over den hele jord, og giv os en gang med alle dine hellige engle at synge med i den evige lovsang. Ved din enbårne søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og give dig fred. Skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, at jeg må holde fast ved dit ord, og i liv og død styrkes og trøstes derved. Amen.